Jeg har hørt, der ligger en fed legeplads herover. Jeg skal også se, men først skal jeg lige over vejen her. Der kommer masser af biler, man kan helt i larm og bilos her. De oser. Det er det, der hedder CO2-udslip. Og det gør faktisk, at verden bliver varmet op. Og det påvirker desværre vores kyst- og havmiljø. Ah, kyst, klitter, havet. Det er til at blive glad i lovet af. Og se nu, lykken kun stig, den maritime oase. Så er vi på rette kurs. Ej, det er en fed legeplads. Jeg får helt lyst til at rutsje og klatre og kravle, og det bliver ved. Ej, som en fed orm. Nej, det er vist mere elegant. Som en fuld lav, kryber jeg mig tættere på det næste punkt. Langer jeg mig lige afsted her. Sådan der. Vi skal videre på turen. Det er altså en fed legeplads. Op gennem tiden og helt frem til nu, der har kunstnere brugt naturen i deres motiver. For eksempel lige her, hvor der er valet en stor hval. Det her, det er en kaskelot. Der kan man meget nemt kende på det helt firkantede hoved. Biologer kalder den faktisk den svømmende bus. Skal vi videre? Det kan vi. Kaske godt. Ej, hvor kunne det være dejligt at sidde her i solen og læse en bog. Men nu skal det ikke være sjovt at lade det hele, fordi der sidder faktisk en her og er ved at læse og blive klogere. Og vi skal alle sammen arbejde for, at vi alle sammen kan blive klogere og måske få en uddannelse. Verdensmål nummer 4. Og nu skal jeg over til en mand, der ikke læste bøger. Han skrev dem. Åh! Tillad mig lige at botanisere et øjeblik, fordi lige her, der står der en plante, som hedder løgkarse. Vi har faktisk en sommerfugl i Danmark, der hedder Aurora, og den lægger næsten kun æg på løgkarse. Og ved I hvad? Så smager den af løg. Er der nogen hjemme? Det kan være, der herinde bor en mejse. De er faktisk bygget til at bo i sådan nogle små huller ind i træerne. Men det er kun i gamle træer, der kommer de her små huller. Og det her, det er ikke noget gammelt træ. Det er en spætte, der hakker det her hul. Og spætten kan ikke hakke hul i de her helt nye træer. Derfor laver vi en lille hjælp til mejserne, så de kan bo inde i huset herinde. Det værst tænkelige at hindre udfoldelse. Dette var vise ord fra Knud Holst, som var en rigtig dygtig forfatter og tegner, og så har han været lærer inden for det, der dengang hed Realskolen lige her. Han var vildt dygtig og har faktisk lagt navn til stien lige her. Han skrev flere vise ord, som for eksempel det her. Plant et træ både ja, stuer og... Ja, vi skal videre. Vi skal denne vej. Vi skal over til stationsbygningen. Jamen, så havde jeg jo ret. Det er jo Knud Holst sti. Der har vi den jo, stationsbygningen. Den blev bygget i 1913. Er den ikke flot? Prøv at tænk så, folk de har kørt her til med tog for at stå af lige her, for at komme til det her fantastiske paradis med klitter, sol, strand. Og måske skulle de til fest over på markedspladsen. Det skal jeg ikke nu, jeg skal videre mod pakhuset, nemlig ned ad Søren Madsens vej.